sammen. I dag der laver vi verdens bedste korttræk, som er meget kendt her på YouTube. Det ser sådan her ud, og der er mange tryllekunstnere, der befinder sig i at lave det korttræk. Vi bruger den her Bicycle Rider Back i blå. Og det vi gør, det er, at vi lige skal have min kameramand lige til at trække korttræk op med. Vis til kameraet, bare ikke til mig. Det er jeres kort. Det lægger vi bare ned på sommeren. Så nu vi tager jeres kort lige og lægger ind i punkten herinde i midten, og lægger resten af ovenpå. Så kan man gøre sådan der knipsing, ikke? Hvis man får kort, okay, så siger jeg her fra midten af. Der er ikke kort, der er rødt. Ja, det skulle da egentlig være mærkeligt, hvis det var vores skole. Prøv at sige jeres kort. Højt og tydeligt. Hjerter S. Hjerter S. Hvis nu vi vender kort om. Hjerter S. Hvis vi vender om igen på det hjerter S hernede, ikke? Så vil jeg bare have dig lige til at stoppe med at gøre sådan her. Der. Okay. Hvis nu vi tager bunken herfra. Spar S. Husk hvad jeg står. Det er jeres nye kort. Spar S. Det kunne være en måde, det kunne være smart, hvis man kunne gøre det sammen med det røde kort, ikke? Men hvis du slår på nu, så kan I se, at der ikke er noget rødt kort. Jamen, det er fordi Spice er herovre. Undskyld, det tog jeg lige fejl af, men det var min fejl, det må jeg undskylde. Men det var verdens bedste korttræk, det var i hvert fald bekendt for verdens bedste korttræk. Vi laver YouTubes bedste interaktive korttræk. Det laver vi også. Men det var alt for det, jeg havde for denne gang. Giv den lige like, hvis I synes, det var godt. Og hvis I synes, I skal have mere af sådan noget korttræk, så